Jeg har sådan en ny åbning, hvor jeg går op og siger, at jeg ser mig selv som en menneskelig ostepop. Helt rød og fedtet, men nok af min pæk. Jeg har også en ny åbner. Jeg kommer ind på scenen og siger, hej, jeg hedder Melvin. Og som I kan se, så er jeg fra den tredje verden. Og med tredje verden, der mener jeg Fredericia. Prøv at høre, Melvin, det er simpelthen så skønt, at vi endelig har fået en sort komiker i Danmark. Ja, det er vi bare trængt til, er det ikke rigtigt? Jo, jo, jo. Hey, drenge. Hey, Mohammed. Hey. Hej, Lars. Kan du se dig, mand? Ja, tak skal du have. Altså, man glemmer sgu efterhånden, der er to af jer nu. Ja. Er du også lidt sent på den, Mohammed? Hvad, kører du African time? Der var lang kø i broen. Du ved jo godt, jeg stadigvæk bor i i det mørke Jylland. Ja, det er det, man kalder for sort uheld. Ja! Ah, så Mohammed, der er jo ingen grund til at være sådan en sort seer. Godt. Så bliver jeg hoppe op og få en fadøl. Ja. Ja, men godt show, Melvin. Ja, tak, Lars. Ja. Tak. Vi ses. Ja, vi ses. Ja, hvor kraftigt det er med show. Det gør vi, det bliver skide hyggeligt. Vi ses. Jamen, godt se. Godt show. Ja, ja, tak. Vi ses. Ja, vi ses, dreng. Fedt. Det der, det er mean white bitches. Dine hvide killinger er der utro. Jeg skal ud og drikke kaffe latte med Lars Jorshøj på Lavkagehuset. Jeg drak gin tonic med Lars i sidste uge. Og ved du, om der betalte? Det gjorde han. Og det tror du gør dig specielt, eller hvad? Selvfølgelig gør det mig specielt. Prøv her, bro. Den eneste grund til, at de her hvide mennesker, de griner, det er fordi, de er bange. De her hvide mennesker. De her kartofler. Og vi elsker kun én mørk. Melvin Kakusa. Og kun Melvin Kakusa. Så jeg synes, du skal sætte dig i sofaen og se, hvordan man rigtig underholder white folks. Bitch. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Melvin Kakusa. Mit navn er Melvin Kakusa, og jeg kommer fra den tredje verden. Og med tredje verden mener jeg Fredericia. Kæft, han er sjov, Melvin. Sig noget sjovt på søndag, Melvin.